Man kan sammenligne den præmature tilstand med posttraumatisk stress. Altså hvis man er ude for en alvorlig hændelse, et røveri, et overfald, noget meget slemt, et dødsfald, en sygdom, så er man slået ud af kurs. Man har mistet noget af sig selv, og man er ikke ligesom i sin rette folder. Man er ikke sit bedre jeg, men man er netop, som udtrykket siger, ude af sig selv. Det er det, der i nogle dele af psykiatrien får diagnosen posttraumatisk stress. Det er det, mange soldater oplever. Altså, de har jo været ude for noget forfærdeligt. Og mange præmaturer har det lidt på samme måde, at det er som om, de har været ude for noget forfærdeligt, og det kan ikke rigtig verbaliseres, og der har ikke ligesom været tilstrækkelig hensyn eller omsorg for deres måde at leve livet som menneske på, sådan så at det er blevet marginaliseret, eller de er røget ud, og de har ikke kunnet være med i sociale fællesskaber. Så det er at sammenligne med en form for posttraumatisk stress, det de slås med.